Velkommen til den her video. Ja, det er Rebecca, der snakker, og ja, det er mig, der har tegnet, og ja, det er en Draw My Life video, som I skal til at se. Det hele startede i Italien, da min onkel Martin han skulle giftes. Mine forældre de var så heldige, at de skulle dele tomandstelt med min mormor. Der var dog en aften, hvor hun ikke sov der, og der blev jeg undfanget. 9 måneder efter, den 29. januar 1994, blev et vidunder født på Gentofte Hospital. Ja, det er selvfølgelig mig, vi snakker om. Dog var det under meget dramatiske omstændigheder. Navlestrengen, den havde nemlig viklet sig rundt om min hals, hvilket gjorde, at jeg havde svært ved at trække vejret. Derfor blev jeg placeret i en respirator, som så skulle hjælpe mig med at trække vejret. Dog havde de glemt at tænde for den. Godt, at min mormor opdagede det i tide, ellers havde jeg måske ikke været her i dag. Mine dejlige forældre, Katrine og Ulrik, valgte at give mig det smukke navn Rebecca Charlotte Dahl. Altså, det er jeg selv ret tilfreds med. Noget, der undrede min far, da jeg kom ud af maven, var, at jeg var blevet født med sort hår. Ja, det er ret mærkeligt. Jeg blev dog hurtigt lyshåret efter. Vi boede i et stort gult hus i Ålskov, lige ud til havet, hvor vi kunne se lige over til Sverige. Jeg sprang vuggestuen over, hvor jeg i stedet hyggede med min mor og far. Jeg var dog ikke altid det nemmeste barn, for jeg ville bestemt ikke sove tidligt. Det var da kedeligt. Derfor valgte mine forældre at spænde mig fast til sengen med en børnesele. Hvilket ja, det lyder ret voldsomt, men det var nødvendigt. Dog kunne selv dette ikke stoppe mig. Mine forældre har fortalt mig, at efter de havde lagt mig i seng med sele, satte de sig og så tv i stuen. Og lige pludselig, så stod lille Rebecca i døren og fnisede og grinede. Derfor gav mine forældre mig navnet Udbryderkongen. 1,5 år senere blev min lille søster Emilie født. Vi havde det altid sjovt. Udover når jeg selvfølgelig valgte at skubbe hende af rutsjebanen eller vælte hende af cyklen. Yeah, jeg var en værre en, som åbenbart bare havde brug for at vise hende, hvem der bestemte. Min far han var tit i udlandet i forbindelse med arbejde, så hver gang mig og Emilie vi så et fly flyve forbi, så ville vi vinke og råbe, der er far! Så kom jeg i Hellebæk Børnehave. Jeg husker, de havde sådan en kæmpe legeplads, hvor jeg kravlede i træer. Jeg var lidt af en drengepige dengang. Jeg har dog altid haft en kreativ side og kunne lide at tegne. En af de tegninger, jeg lavede i børnehaven, var endda så flot, at den kom på forsiden af en tegnebog, som så blev udgivet. Jeg havde 2 rigtig gode veninder i børnehaven, Petra og Luna. Jeg var altid sammen med især Luna, som boede lige ved siden af os. Det var bare så smart. Så blev min lille søster Josefine født. Men øv, for jeg ville jo gerne have haft en storebror. Men det var selvfølgelig ikke muligt. Kort tid efter flyttede vi til Kina, fordi min far han blev udstationeret som diplomat. Jeg var omkring 5 år, da vi flyttede. Da vi så kom til Kina, startede jeg på en international skole kaldt SCIS. Her skulle vi have skoleuniform på, og vi blev hentet i en gul bus hver morgen. I skolen skulle vi jo snakke engelsk, men jeg kunne da ikke et ord engelsk. Så en dag spurgte min far mig, 3 måneder efter jeg var startet, hvordan jeg egentlig klarede mig i skolen. Hvor jeg så svarede, det var nemt nok. Når de andre i klassen satte sig ned, så satte jeg mig også ned. Når de andre rejste op, rejste jeg mig og rakte de hånden i vejret. Jamen så gjorde jeg det selvfølgelig bare det samme. Monkey see, monkey do. Alle kineserne de var helt vilde med os, fordi vi havde lys hud og lyst hår. Så de ville nærmest overfalde os og nive os i kinderne, hvilket altså gjorde ret ondt. Så vi lærte hurtigt ordet buhao, hvilket betyder noget i retning af stop. Jeg elskede dog opmærksomheden og råbte altid, alle elsker mig! Nogle gange blev vi nødt til at flygte, så voldsomt var det. I løbet af de 4 år, vi boede i Kina, havde vi 2 au pair-piger, som hjalp til med huslige pligter og at passe på os børn. Den første vi havde hed Christine, men vi kaldte hende for Stine, for vi kunne ikke udtale hendes rigtige navn. Den anden, hun hed Signe. De var begge meget kreative, hvor jeg husker, at vi brugte meget tid på at synge og danse og tegne. Og Signe, hun lavede skolelærer, hvor hun gav os dansk undervisning, hvor vi kaldte hende fru Skrab. Vi var tit ude at rejse, hvor vi tog til Thailand, hvor jeg lærte at svømme og tage veje, hvor vi fik flettet.
mini-flætninger i hele håret. Det vil jeg gerne prøve igen. Mine forældre, de var rigtig gode til at filme os og vores liv. Og i starten af hver video ville vi altid råbe, hej mormor! Så mormor, hvis du ser med nu, hej mormor! I Kina boede vi i en compound, hvilket er et lukket område, hvor der står vagter ved indgangen. Noget helt andet er, at vi altid har elsket dyr og havde en masse forskellige, imens vi boede i Kina. Vi havde fisk, vi havde kaniner, vi havde hamster, vi havde miniskildpadder og vi havde hunde. Vi havde hver vores kanin, hvor jeg kaldte min kanin for det mest originale navn, man kan finde på, nemlig Ninus. Da vi så skulle flytte hjem fra Kina, måtte vi ikke have kaninerne med, så mine forældre de gav dem til vagterne. År senere har jeg så fundet ud af, at de har spist kaninerne. Min mor hun har så overhørt vagterne snakke, og de vidste så ikke, at hun kunne forstå eller tale kinesisk, så de jokede bare med, at de ville også have vores hund Tilde, siden at kaninerne de jo smagte så godt. Det kan jeg godt love dig for, det gjorde de så ikke. Tilde hun kom med tilbage til Danmark. Jeg var cirka 9 år, da vi flyttede til Danmark. Vi flyttede til Jylland i en lille by kaldt Sejs, som ligger lige uden for Silkeborg. Her boede vi i endnu et kæmpe hus med utrolig smuk udsigt ud over vandet. Kort tid efter vi ankom til Danmark, blev min mindste lille søster født, nemlig Olivia. Der er cirka 10 års forskel på hende og jeg. Jeg synes, hun var så sød, især fordi hun passede lige ned i min dukkebarnevogn. Det var min mor dog ikke så tryg over. Her tilbragte vi så resten af min barndom sammen med min store, skønne familie. Vi fik også en ny hund, som vi kaldte Freja. Men da vores gamle hund Tilde desværre døde, fik vi min far overtalt til at købe en til, fordi en hund i familien var ikke nok. Min far rejste stadig en del, så vi var rigtig tætte ved mors mor. Hver gang vi kom hjem fra skole, var der altid nybagt brød eller kage. Vi har altid været super gode i vores familie til at hygge og have det sjovt med hinanden og bare nyde hinandens selskab. Jeg gik på Sejs folkeskole, hvor jeg legede med bamser og dukker, til jeg kom i 7. klasse med mine tætteste veninder, Johanne, Line, Esther, Helene og Thea. Jeg gik til en masse forskellige aktiviteter, såsom sang, kirkekor, spejder, ridning og dans og nogle få andre ting. Da jeg så kom i 8. klasse, var jeg med i en skolemusical, hvor jeg fik rollen som Barbie. Her fik jeg også min første rigtige kæreste, som hed Anders. Han gik i 9. klasse, så det var lidt sejt. Han var lydmand for musicalen, hvor vi så kom i snak, fordi han ville have mig til at synge højere. Dog var jeg forkølet og havde ondt i halsen. Så dagen efter, så dukker han op med halsbestiller. Vi var så kærester i cirka 1 år. Efter folkeskolen startede jeg på gymnasiet, men efter at have taget grundforløbet, besluttede jeg mig for at tage et år til New Zealand som udvekslingsstudent. Der havde jeg både mange gode, men også dårlige oplevelser. Men den kan I få en anden gang. Da jeg så kom hjem igen, fortsatte jeg så på gymnasiet. I løbet af den tid fik jeg en kæreste, der hed Jonas, som gik i min klasse. Men det gik ikke i længden, og vi slog op efter et halvt års tid. Kort tid efter fandt jeg en ny fyr gennem en datingside, som boede på Sjælland. Han hed så Tobias. Vi blev så kærester og var meget glade for hinanden. Som jeg nævnte tidligere, gik jeg til dans, hvilket jeg gjorde i mange, mange år. Jeg deltog i mange konkurrencer, også i udlandet. Den største jeg var til, var verdensmesterskaberne i Las Vegas. Vi fik ingen placering, da de bare var så vanvittigt dygtige. Men vi var bare stolte af at være med og være kvalificeret. Under det sidste år på gymnasiet blev mine forældre desværre skilt. Hvilket ikke er særlig nemt at snakke om, da det var meget hårdt for mig og min søsken, da vi troede, de ville være sammen for evigt. Men efter jeg færdiggjorde min uddannelse på gymnasiet, flyttede jeg så til Sjælland, hvor jeg boede hos min søde tante Cecilie i Charlottenlund. Her fik jeg så arbejde på en café i et halvt år. Caféen hed Pixie. Så valgte jeg, at der skulle ske noget nyt. Så jeg tog værnepligten i Slagelse. Der skete så meget nyt i mit liv, og så mange nye indtryk og nye mennesker, så det resulterede i, at Tobias og jeg vi slog op. Men tid i forsvaret
var nogle fantastiske, hårde og udfordrende måneder, hvor jeg mødte de sødeste mennesker. Jeg fik her en virkelig god veninde, Amalie, som jeg kalder for Køge, siden man i forsvaret bliver opkaldt efter den by, man kommer fra. Herefter tog jeg et halvt år til England for at arbejde med min fars daværende kæreste, Mette. Hun har sin egen online forretning, hvor hun sælger en masse spændende ting. Shoppen hedder The Great Gift Company. Her havde jeg ansvar for lager og hjalp til med at pakke. Det var lige op til jul, så der var super travlt. Min veninde Køge fra forsvaret kom så og besøgte mig i England, hvor vi tog en weekend på sightseeing. Her oplevede vi Harry Potter Studios, og vi var inde at se en fantastisk musical kaldt Wicked. Det var virkelig, virkelig en kæmpe oplevelse. Vi har altid elsket at rejse i min familie. Næsten hvert år i sommerferien har vi taget til Frankrig, siden min farmor og bedstefar boede der. Efter de døde, overtog min faste huset, som vi så får lov til at låne hvert år. I 2016 var vi i Frankrig, hvor vi på Bastilledag tog til Nice. Dette er heller ikke nemt at snakke om. Men her var vi til stede, da det forfærdelige terroristangreb fandt sted. Det var en meget traumatisk oplevelse, men heldigvis kom ingen fra min familie noget til fysisk. Efterfølgende flyttede jeg til Aalborg, fik min egen lejlighed og startede på mit studie. Kommunikation og digital medier. Jeg har så fået et arbejde som tjener, hvor jeg arbejder på en restaurant kaldt Kniv og Gaffel. Så det er meget fint. Min søster Josefine, som I måske kender, havde i noget tid lavet YouTube-videoer, hvilket jeg altid havde syntes så mega sjovt ud. Hun inspirerede mig derfor til at lave min egen YouTube-kanal, da jeg altid har elsket at filme og redigere. Så nu er vi her. Så hvis I er nye på kanalen, så husk at trykke på subscribe-knappen, og så ses vi igen i min næste video.